Hypnose og vægttab. Ingen diæt, ingen hokus pokus, ingen mirakelmidler. Jeg vil kort lige præsentere mig selv. Mit navn er Poul Huvendik. Jeg er uddannet hypnotisør, hypnoterapeut, hypnoinstruktør og har til lige en uddannelse som slankekonsulent. Jeg har klinik i Herning og i Varde. Jeg vil her kort fortælle dig om, hvordan vi har succes med hypnose til vægttab. Nu tror du måske, det er ligesom i showhypnose, hvor du bliver bedt om at lukke munden og lette bagdelen. Men sådan hænger det ikke sammen. Jeg har udviklet et program, som blev en stor succes. Jeg kan blandt andet nævne en bæremester, der tabte 30 kilo på 3,5 måned. Man hjælper rigtig mange andre mennesker med et normalt vægttab på 1 kilo i ugen, måske lidt mere og lidt mindre, men i løbet af et stykke tid, så bliver det jo alligevel til rigtig mange kilo. Vi har flere, der har passeret de 30 kilo. Når vi taler vægttab, så er det den mentale del, der er den vigtigste, og det er den, vi beskæftiger os med i hypnose. For at folk de overspiser eller har trang til søde sager, det skyldes jo ikke, at de ikke ved, at det er usundt, eller at det er noget, der sætter sig. Ligesom hver ryger ved jo, det er skadeligt at ryge. Men det skyldes derimod en indre uro. Det kan være en angst, en nervøsitet af en eller anden art, negative påvirkninger, der fylder meget i dit sind. Jeg kan give nogle eksempler, der spænder fra dårlige oplevelser i barndommen, angst, nervøsitet, stress, lavt selvværd. Nogen har været udsat for overgreb, der kan være knas i parforhold, arbejdsklima og følelsen af ikke at slå til. Ja, eksemplerne er jo mange. Ved at følge vores kurser, så hjælper vi dig af med den indre uro, den sukkertrang, lysten til at overspise, som motiverer dig til at bevæge dig lidt mere i din dagligdag. Så du vil føle dig meget ved at fri, og har nemmere ved at sætte dig nye mål. Vi har tilrettelagt kurs sådan, at du kommer i hypnose en gang, enten i Herning eller i Varde. Og herefter så får du adgang til et online-program, vi har, hvor der ligger nogle hypnosefiler, så du kan sidde lige så stille og roligt hjemme foran din computer og give det hele en booster. Hver søndag de næste 3-4 måneder, der vil du få en e-mail fra mig, og hver mandag, der vil jeg få at vide, hvor meget du har tabt dig, hvad der ellers er problemer, og det svarer jeg på ganske kort. Mener du det en gang hypnose ikke er nok, jamen okay, så tager vi en gang mere, altså så tager vi den derfra, det finder vi ud af. På min hjemmeside Herning Hypnose eller Poul Huvendik, der kan du læse mere om vægttab. Der ligger også en video med Hanne, der har tabt 12,5 kilo, bare ved at stoppe med at spise sukker. Der ligger en video om Kirsten, der blev verdensmester på inliner i maraton. Og der ligger en video om en lille pige, der kom på landsholdet. Hun turde ikke hætte til en bold. Når du ændrer din tankegang, så ændrer du resultaterne, eller vi kan sige det på en anden måde. Folk med mål, de får succes, for de ved, hvor de vil hen. Du er altid velkommen til at kontakte mig. Jeg har telefonnummer 31 20 65 63, og jeg har daglig telefontid fra 8 til 9. Men ellers læg en besked, så ringer jeg tilbage. Og du kan også kontakte mig på e-mail, som kommer lige her bagefter. Jeg siger tak, fordi du gav dig tid til at lytte, og du vil altid være velkommen. Nøglen til din succes, den ligger ikke i din mave, den ligger i din hjerne.